Der er ikke meget tilbage at sige. Vi har kun 2 minutter, ikke? Andet. Hej, vi står herude på RUC. Jeg har fået Martin Lidegaard med. Vi står her, fordi at RUC har jo været et af de universiteter, der er allerhårdest ramt af de besparelser på universiteterne, som Martin har kæmpet benhårdt imod inde i Folketinget. Herude der har de skåret 14% af optaget, samtidig med, at der er flere, der gerne vil studere end nogensinde før. Så vi har faktisk rekord i antallet af studerende, der får afvisning på RUC. Alt det har de gjort, fordi de gerne vil have, at der skal komme flere studerende over på den uddannelse, der ligger herovre, der hedder Absalon, som er læreruddannelse og pædagoguddannelse. Men det virker ikke, den her planøkonomiske tankegang om, at vi kan tvinge studerende til at opgive deres drømme og så få flere lærere ud af det. Der er færre optagende på læreruddannelsen, også i andet optag. Så vi har ikke tvunget de studerende til at komme derover, hvor regeringen mener, der er brug for dem. Til gengæld er vi ved at smadre de unges drømme. Alle dem inde i Roskilde, der godt kunne tænke sig at studere herude på andre universiteter, de har nu langt sværere ved at komme ind på uddannelserne, og de får dårligere trivsel, fordi der bliver dobbelt op på karakterræs. Det er dumt med dumt på, og så er det jo også samfundsøkonomisk åndssvagt, men det tror jeg, at Martin han kan sige noget om. Der er ikke meget tilbage at sige. Vi har kun 2 minutter, ikke? Andet end det radikale venstre, der tror vi på, at man netop skal tage udgangspunkt i de unges egne drømme. Ja. Og så skal man tilbyde dem en super uddannelse, uanset om de vil gå på universitetet, eller de vil være pædagoger, eller lærere, eller mekanikere. Tænk, hvis vi turde tage udgangspunkt i folks drømme, i stedet for at slukke dem.